Hej skønne plantefolk, og velkommen til Urteheksens Have. Mit navn er Therese, og jeg er ret vild med planter. Denne her video bliver lige sådan en hurtig rundtur i haven. Jeg var lige i gang med noget havearbejde og tænkte, at jeg ville tage jer med en tur. Den have er jo ikke særlig stor, I kan se den her bag mig. Det er en lille bitte frimærke, men jeg prøver at få så meget ud af det, som jeg overhovedet kan, og har lavet nogle forskellige ting. Så selvom min have er lille, så prøver jeg at lave nogle ting, som gør, at der er rigtig mange forskellige væsener her. Både en masse forskellige planter, grøntsager, urter, frugter, bær osv. Men jeg forsøger også at gøre min have venlig i forhold til insekter og fugle, pindsvin og hvad der ellers kommer af forskellige dyr og væsener til haven. Her står vores æbletræ, og det var en af de første planter, vi flyttede ind. Vi har en hyld stående ude foran, og det var også, jeg kan ikke huske om æbletræet eller hylden kom først. Jeg tror hylden kom først. Men her har vi et æbletræ, som vi satte. Det er vel 1,5 år siden. Og det er sådan et æbletræ med tre forskellige æblesorter på, så det kan bestøve sig selv. Der var i forvejen sådan en falsk akacie, så det har selvfølgelig stadigvæk her ved siden af. Og her har vi så urtespiralen, og den byggede jeg sidste år. Jeg har ikke været super god til, der er brændnælder i min urtespiral, og jeg er ikke så god til at fjerne brændnælder, men de skal altså fjernes, fordi ellers overtager de. Der var også gået en anden plante i, stinkende storkenæb, tror jeg, to forskellige steder. Dem har også fjernet. Så har jeg jo fået sat en filtet kongelys derovre, og det var helt klart en fejl, for den fylder sådan en fjerdedel af min urtespiral. Så den, altså det er jo en 2-årig plante, så når den kommer med blomst her i år, så har jeg tænkt mig at fjerne den, eller høste den, og så må jeg få filtet kongelys et andet sted næste år. Og det er lidt ærgerligt, fordi den gemmer faktisk på mine kodriver, og jeg elsker kodriver, og de er bare sådan helt gemt dernede bagved. Men ellers så har jeg forskellige krydderurter her. Timian, oregano, rosmarin, noget spidskommen, løvestikke osv. Jeg tror, det her er noget estragon af en eller anden art. Ja. Og så har jeg salvie, som jeg har plukket en del af sidste år faktisk, og den er jo kommet igen. Så det er jo dejligt. Så er der vist noget bærbusk, der er snedet sig ind her. Og jeg ved ikke, hvad den her store lille en, den er. Sikkert noget ukrudt. Så når den er færdig med at blomstre, så hiver jeg den op og lægger den over i mit kvashegn. Og her ned igennem haven, der har jeg bygget et kvashegn. Og der ligger jeg simpelthen grene og afklip og alt muligt organisk materiale. Det får lov at komme ned i det her kvashegn. Og det er ikke så pænt, men altså, jeg synes ikke rigtigt, at jeg lægger mærke til det. Men fuglene elsker det. Særligt om vinteren har jeg gærsmutte og rødhals, som sidder her i det her hegn og finder små insekter, som de så spiser. Og det er jo altså virkelig dejligt at sidde inden for at kigge på de her små fugle om vinteren. Og apropos insekter, så jeg ved ikke, jeg tror vi sådan spontant købte sådan en insekthotel her i et eller andet byggemarked og hængt op og tænkte, det var da meget pænt, og nedenunder der hænger der sådan en sådan noget keramik fra min farmors hus, og så har vi det her insekthotel ovenover, og vi har sådan lidt snakket om, at vi skulle fjerne det og prøve at lave et selv, som sådan havde de rigtige mål, og så i går ordnede jeg rosen her ved siden af, og så under en pause i det, der opdagede jeg, at der er simpelthen bier. Og i dag har jeg set 2 bier sidde i nogle af de her små huller her.
Og de har jo også dækket nogle af hullerne til, og det betyder, at de har æg derinde. Så yay, totalt optur over, at det her byggemarkedsinsekthotel alligevel fungerer. Så det var bare super dejligt. Man kan gøre nogle fejl, og så viser de sig at fungere alligevel. Se, bier. Yay! Og men hvor er det bare lige til at blive lykkelig af, at der er en lille bi, der kravler ind i ens bihotel eller insekthotel her. Det er så hyggeligt. Og ved siden af her, der er der sådan en kæmpe rose, som bare vokser og vokser og vokser og vokser. Og nu har jeg lige her i går faktisk fået den sådan samlet lidt sammen og manøvreret hen til hegnet og bundet lidt fast til hegnet. Og så har jeg fået sat sådan et ekstra hegn op her, så den kan holde sig inden for det hjørne, så vi kan komme ud af vores havedør her. Og her ved siden af kvægshegnet, der er jeg i gang med et forsøg. Jeg har lavet mig et bed, hvor det er meningen, man ikke skal grave. Og det er jo ikke noget, der er stort i denne her have, fordi det er virkelig en lille bitte have. Men jeg har lagt karton i bunden, der var græs. Hele haven var jo en stor græsplæne, da vi overtog den. Så jeg slipper stille og roligt af med græsset, eller forsøger i hvert fald. Så jeg har lagt pap ud oven på græsset, og så har jeg lagt jord og kompost ud oven på pappet. Så har jeg lagt uld på, og så har jeg vandet det hele. Og uldet, det er dobbeltklip. Det er det uld, som blev vurderet ikke kunne blive sendt til kartning. Vores foravlerforening sender ulden til kartning i år. Og de har grovsorteret ned i marken. Og det, der var sorteret fra, det er der så nogle af os, der har taget med hjem for at prøve at bruge som sådan noget bunddække i haven. Og det skulle være rigtig godt. For det første så rådner det jo bare, eller det går i opløsning, og så på den måde så tilføjer det jo alle mulige gode stoffer til jorden, som planterne så kan spise. Men lige nu fungerer det også som for det første en sådan temperaturholder, så der bliver ikke for varmt, og der bliver ikke for koldt nede i det her bed, fordi jeg har lagt uld på. Og så fungerer det samtidig som noget, der holder på vandet i jorden, så vandet ikke fordamper, og også så jorden ikke ligger bar. Så det vil sige, at jordbakterierne, alle de gavnlige væsener i jorden, de kan sådan boldre sig rundt ned under denne her uld. Jeg håber også, at det fungerer mod snegle. Det er der nogen, der siger. Og der er også nogen, der siger, at hvis man har problemer med hjorte, så skulle uld også virke afskrækkende. At så holder de sig væk. Jeg ved ikke, om det er den her intense lugt af får, de ikke kan lide. Men jeg elsker det, fordi det havde det jo bare genbrug i sin sådan ultimative forstand. At vi havde det her uld til overs, og der var ikke noget at bruge det til. Og så ja, har jeg forsøgt det her. Men det er altså et forsøg. Og jeg har jordbær og kål og forskellige slags salat og bladbeder i lige nu. Men jeg har tænkt mig bare at blive ved med at plante alle mine grøntsager ud. Jeg prøver også et andet system, der hedder, at jeg samplanter. Så jeg planter bare tilfældige grøntsager sammen. Jeg skal sætte mig ned på et tidspunkt og få sådan en liste, hvor man kan se, hvad for nogle grøntsager det er godt at plante sammen. Men lige nu så kommer de bare tilfældigt ned. Her har vi skvallerkålspedet, som breder sig ud. Det skal det ikke, men det gør det, så jeg prøver at spise det. Og så står der en havemalurt der, og så har vi over bagved brændenaldebedet og et rønnebærtræ, som vi plantede sidste år. Så det er blevet ret stort og fint i år, synes jeg. Og fuglekasser, men der er ingen fugle i år. Det var der sidste år. Det var hyggeligt og nervepirrende, så det er meget godt med en pause. Og så står der noget stikkelsbær derovre bagved, en slags stikkelsbær og solbær der. Her ved siden af urtespiralen, der har jeg sådan en lille havedam, og jeg får sådan lidt stress af at have den åben, så derfor har jeg sådan lidt låg på. Jeg er simpelthen bange for, at pindsvin og alt muligt drukner i den. Jeg har plantet en iris for at se, om det kan lade sig gøre med noget vandplanter i, men det er simpelthen bare sådan en lille spand, jeg har fyldt med vand, og så har jeg taget sådan noget, et par kopper vand fra en mose eller en sø, for at få noget sådan med derfra.
Det er en myggelarve børnehave, så vi har en del myg om sommeren, og jeg har overvejet også, om jeg skulle droppe det, men samtidig så er der helt vildt meget liv, når man kigger ned i den, og det kan jeg godt lide, og myggene skal jo også være her. Her ved siden af har jeg en hindbærbusk, som breder sig og breder sig. Jeg skal lige have arrangeret, så jeg kan få den bundet op. Og ved siden af hindbærbusken hvidtjørn. Og så, hvis man er forsigtig, kan man gå ind igennem her. Wow. Og der har vi min alrone. Stor og smuk lige nu. Og ved siden af den har vi bittersød natskygge, der klatrer op her og får de smukkeste lilla blomster og senere smukke røde bær. Og så har vi stikkelsbær. Stikkelsbær. Lidt bregner. Noget solbær. Og urtespiralen var der, så I kan godt se, det er en lille bitte have. Herover har jeg en filtet kongelys mere, faktisk sat i en plantekasse, så det er sådan gået helt galt. Men så har jeg lært det. Og prikbladet perikon, der kommer frem herinde under. Altså en fordel ved den her filtet kongelys er jo også, den holder altså også godt på vandet, vil jeg sige. Så den her kasse tør ikke ud. Ved siden af havde jeg sidste år rigtig meget bulmeurt, og jeg tror, måske er det kulsukker, der kommer op der. Jeg synes ikke, den ligner min digitalis nok til at være en digitalis. Jeg synes, den ser anderledes ud. Men det må vi se, når den får blomster. Og så har jeg en blodhyld her ved siden af. Og masser af citronmelisse der. Og en eller anden staude. Jeg ikke ved, hvad det er. Men den breder sig, og den skal virkelig holdes i skak. Og så kan I se mit forsøg med uld på den anden side der af den staude. Lige her foran brændnældebedet, I kan se brændnældebedet er her, og lige foran brændnældebedet, der har jeg så to styk digitalis. Og digitalis er toårige, der er faktisk tre, kan jeg se. Fire måske. Der er noget digitalis her. Digitalis eller fingerbøl er toårige, så første år er den bare sådan en roset, og andet år kommer den så med blomster. Og dem har de fra sidste år, så ved de får blomster i år. Så hvis man køber dem med blomst, så er de altså færdige samme år. Men der er til gengæld en ret god sandsynlighed for, at de sår sig selv på stedet, og så kommer de jo igen. Her har jeg plantekasser fra sidste år. Jeg forsøgte mig med porer, men det gik altså ikke særlig godt, så de står her stadigvæk. De har så overvintret. Og så såede jeg til vinter sådan nogle tilfældige frøblandinger, så jeg aner ikke, hvad der gror i de her kasser. Jeg ved, at den blå her er sådan en biplante. Det er sådan en plante, som bierne er rigtig glade for. Så det sår jeg ud, når kasserne er tomme, for der ikke skal være noget tomt i kasserne. Så har jeg sådan en passionsblomst her. Og det ser ud, som om den er kommet igen. Jeg må nok hellere give den lidt vand. Men den får sådan nogle virkelig smukke blomster. Og så herover der havde jeg kål sidste år, og det har jeg jo så stadigvæk, kan man sige, fordi jeg bare har ladet dem stå. Jeg går og spiser blomsterne, blomsterne er spiselige, og de smager sådan af ærter, de smager virkelig lækkert. Og jeg høster stadigvæk lidt af bladene, når det er, jeg synes, at jeg har lyst til noget kål. Men jeg har så noget nyt kål, der står noget grønkål der. I mit forsøg. Så på et eller andet tidspunkt, så tager jeg dem her op. Men nogle af dem får lov at gå i frø. Der er både palmekål og grønkål her. Og en af hver plante får lov at gå i frø, sådan at jeg kan prøve at se, om jeg kan blive selvforsynende med frø, og ikke skal bruge en formue på det. Og så i vinters satte jeg en masse hvidløg i en kasse her. Og dem har også kommet uld rundt om nu, for at prøve at se, om det kan holde på vandet. Jeg synes, de her kasser, de tørrer så hurtigt ud, så jeg prøver forskellige ting for at holde på vandet. Jeg har prøvet sådan noget hampestrøelse, som min rotter får, og så har jeg lagt det ned. Det holder okay godt på vandet, men jeg tror, uld er bedre. Nu må vi se, hvordan det kommer til at virke. Her i hjørnet har jeg løvefod, og så masser af citronmelisse. Jeg har også noget mynte. Jeg tror, det er
Okay, nej, det er det ikke. Det er den der spearmint her. Jeg har også lige et par krukker med mynte. Bedst at holde mynte i krukker. Og lidt vandbassiner eller sådan til fugle og insekter. Og mælkebøtter. Masser af mælkebøtter. Der er masser af mælkebøtter. Men som I kan se, en lille bitte have. Man kan godt have mange ting alligevel. Eller mange forskellige ting. Ude foran ved hoveddøren har jeg kartofler stående i de her spande her. Jeg kom virkelig til at holde kartofler sidste år. De er sådan lidt kedelige at se på, så derfor så har de fået lov til at stå i de her spande. Så bliver de jo høje, og så er de jo meget pæne, når de er grønne. Men man er nødt til at vente på, at de visner sådan helt bort. Og i den der fase, hvor de bare skal visne, der er de altså bare sådan lidt kedelige at se på. Så nu står de herude. Men kartofler er jo så dejlige, når man får lov at tage dem op af jorden. Og så er der bare alt det her guld nede i jorden. Så det synes jeg var virkelig skønt. Og så var der vores anden hyld, den almindelige hyld, den er her i forhaven. Og ved siden af den er der noget rabarber, en bærbusk mere, ikke solbær, rips tror jeg, og endnu et rønnebærtræ. Og så har jeg sat en syren lidt tidligere i år, den er der. Og her kommer der enten en lægebaldrian, ja det tror jeg altså det er, som får sådan en kæmpestor stengel. Resten af stænglen er her, ikke? Og så får den sådan en hvid blomst, som dufter virkelig voldsomt. Og den kommer bare igen år efter år. Og så er der sat en rose her i hjørnet. Og det her, det er kruset skrabbe, tror jeg, som jeg bare har formeret fra nogle frø. Lidt stedmorblomster, og så har jeg lige sat en kaminesøster, fordi jeg synes, de er så smukke med de der små blå blomster. Så jeg håber, den klarer sig i det her vilde, for har rigtig mange mælkebøtter. Jeg har lige for nylig høstet alle stænglerne, men ellers var der bare sådan helt gult her. Prøver at lave et forsøg med stænglerne nemlig. Men jeg graver altså bare en gang imellem mine mælkebøtter op, og så bruger jeg jo roden. Jeg spiser også bladene, så jeg anser det her lidt som sådan et salatbed, jeg ikke skal gøre så meget ved, som klarer sig lidt selv. Og det var meget dejligt. Ja. Ej, jeg tror da, det er en læstergruse, der kommer her. Ja! Yeah. Ej, hvor dejligt. Så var der også lige det i forhaven. Godt med vilde haver. Men der er altså lige den her lille forhave også. Det var en lille kort tur rundt i min lille vilde have her. Den er sådan halvt. Halvt dyrket og halvt vildt, og tingene får lov at gro her. Og så en gang imellem, så bliver jeg også nødt til at beslutte mig for, om jeg vil have grøntsagerne, eller om jeg vil have et eller andet random vildt, der bare har dukket op. Og så må jeg jo prøve at vende mig til det her med også en gang imellem at grave planterne op. Men ellers så prøver jeg at lave sådan en lidt semivild have, hvor planter og dyr og insekter og snegle også for den sags skyld får lov at bare boldre sig så langt det nu kan lade sig gøre. Hvis du har nogle gode havetips, jeg har kun haft have et par år, så det er nyt for mig, ellers har jeg arbejdet med at gro ting i potter. Så jeg gør en masse forsøg, og jeg gør også en masse fejl, og det synes jeg, at ja, det er jo sådan, det er, når man skal prøve noget for første gang. Men hvis du kender nogle gode tips og tricks, eller nogle smarte ting, man kan gøre for at holde på fugten, for at holde på vandet, for at undgå at få al sin kål spist af sommerfuglelarver, eller al sin salat spist af snegle, så må du endelig sige til. Og hvis du kender nogle gode sådan have-youtuber, gerne nogen, som er ægte hobby-have-youtuber, og ikke så nogen, der er gartner i erhverv,
De er også rigtig gode. Dem følger jeg bare allerede mange af. Og jeg kunne godt tænke mig sådan nogle, ligesom mig, at blive inspireret af. Så jeg vil rigtig gerne link nedenunder og tipse mig til det. I hvert fald tak, fordi du så med. Og jeg håber, du er blevet inspireret til også bare at gro alle mulige ting i din have og lave alle mulige vilde eksperimenter. Og også nogle gange, der tænkte lidt stå som bihotellet der bag ved mig, der jo bare fik lov til at blive hængende, selvom vi egentlig havde opgivet det. Og nu er der bier i. Så nogle gange skal tingene også bare have lov til at lige tage lidt tid eller sådan. Ja. Men tak, fordi du så med, og jeg håber, vi ses igen en anden gang. Du må have en fantastisk dag.